Jeg hedder Kirsten, og jeg er en af de heldige, der bor her i Holmsø. Der er masser af humor og glæde hele tiden, ikke? Og vi er der jo for hinanden. Vi betyder meget for hinanden, og vi gør meget for hinanden. Så hygger vi os, og så er vi spa, og så går vi jo ind og svømmer. Altså, man udnytter alle de muligheder, der er, og det er jo også en ting, der er helt fantastisk. Allerede da jeg hørte om det, jeg også tænkte, sådan et fællesskab, det kunne jeg altså rigtig godt tænke mig at komme med ind i. Det er jo en stor forandring, og jeg kan også mærke, at jeg er blevet meget mere glad efter at komme herned, og det siger min familie jo også. Så har jeg også meldt mig i caféudvalget, og det er altså rigtig hyggeligt. Vi har et rigtig godt venskab med hinanden, og vi fungerer godt sammen. Og jeg kan også se, når jeg sådan har gæster og familie på besøg, og jeg viser dem de forskellige faciliteter, vi har her, de er jo dybt imponeret over det. Folk de siger, at du er gode, så har I det godt. Og det har vi jo altså også. Jamen, at bo her, det er livsforlængende, for man blomstrer jo op på mange områder, ikke? Det er lige mig det her, fuldstændig. Jeg er så glad for at bo her.